Rigtig mange tak for invitationen til at komme her. Det er en udfordring, jeg har taget på mig med noget bekymring, fordi at det her emne er rigtig, rigtig svært at tale om, uden at man også skaber sig nogle uvenner. Og jeg kan i det, jeg siger, kan jeg ikke lade være med at også have en lille smule afsæt i den fortid, jeg har haft som arbejdende i det danske sundhedsvæsen. Jeg startede i 1984 i Fyns Amt. Og jeg kan sige, at der var vi jo helt afslappet over det her, fordi på den ene side, så havde vi jo lige fået samordningsudvalgets rapport, som løste alle de problemer, der var med at få sundhedsvæsenet til at hænge sammen. Og på den anden side var der en almen praksis på Fyn, der drev sundhedsvæsenet fremad. Det var helt vildt, hvad de kunne finde på, de der praktiserende læger, i hvert fald en gruppe af de praktiserende læger på Fyn. Og så kom jeg til Vejle Amt, og der var der også praktiserende læger, der drev i virkeligheden rigtig meget rundt med sundhedsvæsenet på en god måde. Og der vil jeg så bare nævne, at der var der sådan en mester for mig. Det var vores amtsborgmester på det tidspunkt, Erling Tydemand, som havde det der princip, når man sådan som god embedsmand kommer og sagde, nu skal du høre her, at de praktiserende læger, de er ude på det og det og det. Så sagde han, sæt nu, de har ret. Sæt nu, de har ret. Men det var ikke, fordi han sådan havde den der naive tilgang til almen praksis. Han lyttede til, om de nu havde ret. Og så sagde han også nogle gange til dem, prøv at her, når jeg synes, der er et problem, så har vi et problem. Og når det er sådan, at I siger, I har et problem, så har vi et problem. Og det var i virkeligheden sådan en bærende, hvad kan man sige, et bærende princip i Vejle Amt, og som jeg synes også var op igennem, da jeg kom til Aarhus Amt og Region Midtjylland, men da jeg forlod Region Midtjylland, var jeg meget, meget bekymret for, at den der fælles opfattelse var brudt. Og jeg vil sige, at for 3 år siden, der brød det jo sammen. Der var der ikke den der respekt, gensidig respekt på, sæt nu, de har ret. Og når jeg siger, at vi har et problem, når jeg har et problem, så har vi et problem. Det er det, der skal genskabes, for at vi kommer rigtig godt videre med almen praksis. Og nu ved jeg godt, at emnet er det nære sundhedsvæsen, men man kan ikke have et nært sundhedsvæsen, uden at have en velfungerende almen praksis. Og jeg skal tale om patienternes behov og ønsker. Og så kan man lige så godt starte med konklusionen først. Det er patienterne, og nu kommer til at tale noget om kræftpatienterne, for dem vi har undersøgt rigtig meget om, hvad mener de i forhold til egen læge. De forudsætter, at kvaliteten er i orden. Det er helt grundlæggende. Men så vil de have, at der skal være tid, der skal være kontinuitet, der skal være koordination, empati, respekt og omsorg, nem og hurtig adgang, højt informationsniveau og gode kommunikative evner. Og Peter har jo fortalt, at det der med nem og hurtig adgang, det har de. Det er ikke altid, de oplever det, skulle jeg hilse at sige, Peter. Det er ikke altid, de vil svare på det. Men det, der i virkeligheden står her, det er en læge, jeg kender. Det er det, der er hele budskabet, fordi en læge, jeg kender, det gør, at vi kommer hurtigere til at tale om det samme. Men hvordan går det så for de her patienter? Her har vi så spurgt kræftpatienterne, hvordan var det egentlig, det gik, da du gik til din egen læge, og du havde det ikke så godt? Hvad gjorde den? Var du så tilfreds med det, den egen læge gjorde? Og der er et element her af efterrationalisere, fordi det er kræftpatienter, der bliver spurgt efter, man fandt diagnosen. Og der synes de jo måske nogle gange med urette, at lægen var lidt for sløv i optrækket. Men alligevel, det er jo lidt bekymrende, at op imod en fjerdedel af patienterne ikke følte sig rigtig mødt af den praktiserende læge. Og det kan man jo godt bruge som konklusion og så sige, der er simpelthen noget galt med almen praksis. Men den vil jeg gerne lige have, I tænker lidt over, om det er det, man kan slutte ud af de her tal. Fordi det mener ikke, at det er det, man helt alene kan slutte af det her. Men man kan heller ikke slutte, at der ikke er noget galt med almen praksis. Men læg lige mærke til på en række vitale parametre, der op imod 25% af patienterne følte sig ikke mødt. Og i virkeligheden er det jo lidt skræmmende, at 13% sagde, at det var ikke relevant, og når vi spørger om den praktiserende læge lyttede til de bekymringer, du måtte have. Det kan selvfølgelig være, fordi patienten ikke har nogen bekymringer, men det er alligevel lidt skræmmende, at der er så mange, der siger, at det ikke er relevant. Så spurgte vi også patienterne, hvilken behov havde du for, at den praktiserende læge hjalp dig efter behandlingen?
Og med fysiske problemer var der 51%, der gerne ville have haft hjælp fra den praktiserende læge der, mens 49% sagde, det er jo sådan set ikke, det er ikke relevant, det er jo ikke nødvendigt for mig. Følelsesmæssige reaktioner, sociale problemer, så der er en bred vifte af problemer, som alvorligt syge patienter har, de kommer tilbage til almen praksis med og forventer, at de får hjælp til. Og læg mærke til en vigtig ting her, det er ikke alle patienter, der forventer at få hjælp, men nogen har et behov, som de forventer hjælp fra almen praksis. Går vi herned og siger, fik du så den hjælp? Af dem, der nu havde behov, fik du så hjælp fra den praktiserende læge? Omkring de fysiske problemer, 41% siger ja, i højeste grad, men 30% siger nej. Det gjorde jeg ikke. Og når vi kommer ned og i forhold til sociale problemer, så kan man sige, 25% siger, ja, det gjorde jeg, mens 60% sagde, nej, det gjorde jeg sådan set ikke. Det her, det viser jo, jeg synes sådan set, det er ret imponerende, at 25% faktisk synes, de fik hjælp af den praktiserende læge i forhold til sociale problemer. Det er den ene ting. Den anden ting, det er, at det her det viser, at den praktiserende læge kan ikke løse opgaven alene. Så den allerførste konklusion for mig, det er, at patienterne her, de er altså forskellige. De har forskellige behov, og hvis man skal løse de behov, uden at vi sætter systemet over patienten, så er man nødt til at have et kendskab, ikke til patienten, men til personen. Altså, man er nødt til, og der er den praktiserende læge simpelthen nøglepersonen. Man skal vide, den her person, hvad er det, den person har behov for, når jeg kender en fortid, som ligger ud over selve sygdommen. Så det der med, at patienterne svarede, nej, den praktiserende læge hjalp mig ikke, da jeg kom og havde ondt et eller andet sted. Han gjorde ikke det, der var nødvendigt at gøre. Der synes jeg, at det kan selvfølgelig godt være, fordi at den praktiserende læge er dårlig. Men mit spørgsmål det er, får den praktiserende læge den hjælp, han har behov for fra hospitalet? Man skal ikke mange gange som praktiserende læge have at vide fra hospitalet, hvorfor henviste du ham, hvorfor henviste du hende. Der var ingen grund til, at de fejlede ingenting, før man lader være med at henvise nogen, før man er 100% sikker på, at de er dødssyge. Men så har man jo ikke hjulpet patienten i tide. Og der vil jeg gerne pege på et problem, som jeg ser det. Det er, at al sundhedsfaglig rådgivning til beslutningstager, de kommer fra sygehuslæger. Dem, der sidder i regionerne og rådgiver regionsrådsmedlemmerne, mange af dem, der sidder tæt på de centrale myndigheder, det er folk, der har en erfaring for sygehusene, for hospitalsdriften. De er vildt dygtige, og de gør ikke noget af ond mening. De gør det bedste, de kan. Men der er et andet perspektiv, man får, når man møder de der mange, som Michael sagde før, om de der 250, der møder op til egen læge, kontakter egen læge. Det er et helt andet billede af befolkningens sundhed og sygdom, end den ene, der kommer ind på universitetshospitalet. Man er nødt til i sin rådgivning at finde ud af, hvordan hjælper vi den praktiserende læge på den bedste måde. Man kan også spørge den anden ting, det er, får den praktiserende læge den hjælp, de har behov for fra kommunen, i forhold til for eksempel det med de sociale problemer, eller det der med de fysiske udfordringer, patienten har. Er det sådan, at det her det er koblet godt nok sammen? Og der vil jeg bare gøre opmærksom på, at der er et principielt sammenstød her. Kommunerne, de har nemlig en serviceniveau-tænkning. Og den er altså ikke i harmoni med sundhedsvæsenets pligtetik. Og det er meget svært lige helt. Men det betyder jo nogle gange, man kan sige, jamen prøv at høre, det er det serviceniveau, vi har valgt her i kommunen. Jamen det er ikke det, patienten har behov for. Nej, men det er det serviceniveau, vi har valgt. Der er vi nødt til at få det her til at harmonere. Ellers får vi i stedet for et sammenstød mellem den praktiserende læges tænkning og ageren på patientens vegne, og så kommunens tilbud og adfærd. Det manifesterer sig jo på mange forskellige måder. Her er bare lidt udsagn, som nogle af patienterne, når vi spørger dem, de vil meget gerne fortælle om, hvad de oplever. Altså det her med patienten, der har haft den her læge i 25 år, og kommer til egen læge efter en kræftbehandling, og så spørger sådan set overhovedet ikke om, hvordan det er gået. Men den vigtige ting, det er,
han kunne trække kortet og skifte læge. Så er det her, den manglende sammenhæng. Sygehuset havde fuldstændig glemt at sende journalen, selvom det ene havde været rigtig sød og flink og sætte dobbeltkonsultation af. Eller, ja, I kan selv læse. Mandag morgen har spurgt, hvad er det egentlig, patienterne, hvad er det danske borgere ønsker? Det højst prioriterede problem, det er mere samarbejde mellem sygehus, praktiserende læger og kommuner. Det er simpelthen det, de fleste de peger på. Torben Mogensen, han har i en bog, der har han udtalt det her, som jeg synes er et utroligt sigende citat. Altså, i Danmark har vi valgt at sige, at sygdomsbehandling ikke er et anliggende mellem patient og læge. Det er systemet, der behandler. En af priserne for det er, at det ikke giver læger og behandler samme ansvarsfølelse for patienterne. Når patienten er overgivet til andre, er du uden ansvar, og derfor skal du heller ikke blande dig. Det er nemmere at give patienten ansvaret. Fortager du det selv og begynder at rykke forsvar, opfatter næste led det som om, du blander dig. Det er et kæmpe problem, man må se i øjnene, for det er blandt andet her, det går galt i overgangene. Jeg synes, det er en meget rammende beskrivelse. Det er det, der har blandt andet har ført med til, at der er sat fokus på det at lave patientansvarlige læger. Gå væk fra episodelægerne, altså de læger, der kun har ansvaret for en enkelt episode, og så ser man aldrig patienten mere forhåbentlig. Og så over til patientansvarlige læger på hospitalerne. Hvad med almen praksis i den her sammenhæng her? Jeg har set fra patienternes perspektiv, der er det, at den praktiserende læge er patientansvarlig læge for hele livet. Ikke kun for sygdom, men faktisk for hele livet. Det vi skal passe på med, når vi begynder at kigge på almen praksis, det er, at vi ikke piller ved den grundpille og sige, at det kan være ligegyldigt, bare der sidder en speciallæge i almen medicin, så er det vel godt nok. Nej, det er ikke godt nok. En speciallæge i almen medicin er lige så god og dårlig som en hvilken som helst anden speciallæge. Den praktiserende læge er noget helt andet. Derfor er noget af det, som PLO har peget på, med udskrivningskonferencer mellem hospital og praktiserende læge og patient, et fantastisk godt skridt, fordi det sørger for, at overleveringen tilbage til den patientansvarlige for hele livet bliver givet. Og det med at kunne henvise til almen praksis er også en fantastisk god ting. Og jeg vil gerne sige, at nu har vi hørt det der med udbudsklinikker, sygehusbaserede regionsklinikker på sygehus og store lægehus. Det med at spørge om de der ting, de kan løse det her, som vi gerne vil her. Og mit påstand det er, nej, praktiserende læge som patientens livslange patientansvarlige læge, det er svært at klare i de der udbudsklinikker, fordi det besættes af vikar, som kun er der i en kort periode. Jeg synes også, man skal tænke over om de store lægehus. Jeg synes, man skal stille sig selv det spørgsmål, om de store lægehus altid kan leve op til det. Når jeg spørger nogle af mine medarbejdere, så siger de, ja, det er meget godt med mit store lægehus. Jeg har ikke set den samme læge i mange år. Det svarer faktisk næsten til beskrivelsen for hospitalerne. Og så vil jeg sige, jeg vil gerne pege på, at regionsklinikker kan være en god løsning, hvis man kan skabe kontinuitet, at det er de samme, der arbejder i de klinikker. De skal ikke ligge på sygehusene, men det, at regionerne vil tage det ansvar på sig, at hvis der ikke kan skabes andet, så kan vi dog skabe nogle regionsklinikker, hvor vi har nogle læger, som arbejder i lang tid med de samme patienter. Så er vi kommet rigtig langt. Det synes jeg er et ganske udmærket forslag. Det er svært i de systemer også at få fokus på den hele patient. Man kan måske nemt lave nem og hurtig adgang, men nem og hurtig adgang til noget, der minder om det, man kan få alle mulige andre steder, det er ikke så godt. Og så er det, jeg må hellere skynde mig at gå videre. Forudsætning for almen praksis kan løfte opgaven, det er, at almen praksis skal være specialiseret i det generelle og i det tværgående. Det der med, at man skal sige, inde i et lægehus, der skal vi være specialister i forskellige dele, så kommer vi ikke det, som er patientens behov. Almen praksis skal selvfølgelig have rammerne til at gøre det, og at man skal inddrages for at minimere faldgrupperne, og der er henvisning til den almen praksis og fælles udskrivnings- eller afslutningskonsultationer en klar mulighed. Vi må ikke glemme kommunerne. Det er helt vildt afgørende for det her skal til at fungere. De er centrale aktører. Men jeg vil gerne bare stoppe ved det, som Peter også sagde, med de udgående teams.
Jeg synes, vi skal dosere dem med meget stor forsigtighed. Vi skal vide, hvad det er, vi gør. I gamle Region Midtjylland, der var det nemt at lave udgående teams for Universitetshospitalet. Det var fantastisk nemt. De dækkede fint området inden for Ringgaden. Men når man spurgte efter, hvor let kom de til Thyborøn, så sagde de, det kan vi simpelthen ikke nå. Nej, de kan ikke nå det. Men vi kan jo ikke have et sundhedsvæsen inden for Ringgaden og et andet sundhedsvæsen i Thyborøn. Altså, så derfor skal man vide, hvad er det, de udgående teams skal. Skal de tage sig af patienter, eller skal de støtte det nære sundhedsvæsen? Men der er forskellige strategier omkring det, og jeg synes, de i højere grad skal fokusere på at støtte det nære sundhedsvæsen. Jeg vil sige, at det man også skal være opmærksom på, som er kommet lidt bag på mig i forhold til kræftrehabilitering, det er, at kommunen i mange patienters opfattelse helt anderledes end sundhedsvæsenet. Jeg vil ikke være en kommunal sag. Og de er ikke min hjælper, de er mine kontrollører. Og der er et skisma for nogle patienter med, at kommunen på den ene side kontrollerer dem, og så på den anden side skal hjælpe dem på den der pligtetiske princip, som ligger inde i sundhedsvæsenet. Det er ikke kommunens skyld, men vi skal tænke over, hvordan vi håndterer det. Nå, husk nu, at den praktiserende læge er den eneste, patienten selv har valgt, hvis der altså er en valgmulighed. Og derfor er det så vildt vigtigt, at der er valgmuligheder. Den praktiserende læge skal kunne optræde på vegne af patienten, både i relation til kommune og sygehus, og det er jo noget mærkeligt noget, men den praktiserende læges beslutning skal udføres hurtigt, både i kommune og sygehus. Så kan det godt være, at det er en forkert beslutning. Det må man tage fat på et andet tidspunkt. Men det nytter jo ikke, at man står og diskuterer hen over patienten, om det er den rigtige beslutning. Og så bare lige, hvem har egentlig den faglige ledelse af det nære sundhedsvæsen? Det vil jeg gerne have, om der er nogen, der kunne svare mig. Hvem har den faglige ledelse af det nære sundhedsvæsen? Er det ingen? Eller er det Sundhedsstyrelsen? Eller hvem? Hvordan arbejder man med kvalitet i det nære sundhedsvæsen uden data? Det synes jeg er svært. Audit og klynger, det er godt, men det er ikke nok. Faglig udvikling, det forudsætter altså videnskab og data. Og bare for at træde i det forudsætter data. Hvem har den politiske ledelse af det nære sundhedsvæsen? Så konklusionerne til sidst her. Patienternes ønske i forhold til det nære sundhedsvæsen. Kontinuitet uden sektorgrænser, koordination som samme ansvarlig. Altså der skal være en kontinuitet, som om det er en og samme, der er ansvarlig hele vejen igennem. Kvaliteten skal være som på specialistniveau, og det kan man løse på den måde, at specialisterne hjælper det nære sundhedsvæsen. Nærhed, når det er ofte. Patienter skal være en del af egen behandling. Det kunne vi tale rigtig lang tid om, men det når vi ikke, så får jeg skæld ud. Og så en forskellighed, som passer til mig. Og så bare lige, det har jeg lovet hele det her år, og måske også næste år, at sige, bare for at I ikke glemmer det. Hver dag dør der 200 i trafik, 200 for meget, men hver år dør der 13.600 danskere af tobak. Det kan vi bare ikke være bekendt. Tak for det.